Og så kommer der billeder, hvor man kan se mennesker stå inde i tårnene. Og pludselig kan man også se et menneske, som flyver gennem luften. Folk kunne selv se, hvad det var, der foregik. Og jeg synes, omfanget af menneskelig desperation i sådan en situation var fuldstændig ubegribelig. Jeg husker, at jeg sagde i fjernsynet, jeg kan ikke helt se, hvad de her billeder viser. At du vil bare komme til at banalisere det, hvis du forsøger at sætte ord på det. Og så trykkede jeg på sådan en knap, vi har, der afbryder vores mikrofon, og så sagde jeg til redaktionssekretæren, de billeder skal vi aldrig vise mere. Vær med, når TV2 markerer 10-året for 11. september. Dagen, der ændrede verden.